Hold ham! Det er lige meget 20 sekunder!
20 sekunder. Arbejd lidt på en bar. Lad som om du tager hans arm. Arbejd stille og roligt. Ingenting. 10 sekunder. 10 sekunder. Det er lige meget. Bare bliv der. Bare bevæg dig lidt. Bliv der. Bare bevæg dig lidt. Virkelig dårlig aftale. Færdig. 2. Bevæg dig lidt. Sådan. Fedt, mand. Ja. Flot, Truls. Godt. Godt. Det er bedst i Europa. Godt, det er godt. Thiago is a great